Vi er i gang, mand! Helvede. Vågner op en lørdag morgen og har en følelse. Maden fra McDonald's giver mig lyst til at pølse. Lugter også lidt af lort. Det er fordi jeg lige har gjort maden fra McDonald's. Det er usundt. Det sætter sig på dig og laver en fedtklump. Deres McNugget er jo kun frityre. Det giver kun lyst til at køre. Hvis broccoli er sundt, det er hvad du skal putte i din mund. Spis nu klogt, spis nu sundt. Pas på hvad du putter i din mund. Når du køber ind, så lad være med at tage drive-in. Følg de 7 kostråd og kig efter nøglehullet. Det er hvad du skal spise. Spis noget sundt og drik noget vand. Det er så sundt, så orker din forstand. Du bliver så ked, hvis du er fed. Så lad være med at køre McDonald's ned. Yeah!